Hej og velkommen til den sidste WinDigiBet intro video nummer 3. I de to første videoer der fik vi installeret og forbundet den gratis WinDigiBet demo version 2021. Så fik vi overført og indmålt lokomotiver. Vi fik optegnet togbanen og vi fik oprettet togveje. I denne foreløbig sidste video der skal vi have set på profiler. Hvad er det for noget? Hvad kan de bruges til? Og vi skal have lavet noget automatik, således at vores fire tog kan køre rundt helt automatisk. Til sidst så skal vi jo så have testet det hele, alle vores anstrengelser, og se om det hele fungerer, om de fire tog rent faktisk kan køre rundt, uden at ramle sammen. Vi har altså som sædvanligt et stramt program, så lad os se at komme i gang. Vi skal dog lige starte med at se på noget, vi kalder intelligente tognummerfelter. Da jeg testede vores togveje, så opdagede jeg, at vores pendultog det stoppede for tidligt. Det stoppede faktisk i starten af blokken, og ikke i midten af blokken, som vist her. Det er jo det, vi gerne vil have. Og hvordan klarer vi så det? Det kan vi så klare ved at gå ind på den pågældende blok, kalde den op. Så har vi noget, vi sætter hak i noget, der hedder intelligent tognummerfelter, og siger, at det skal gælde både frem og tilbage. Her der kan vi så definere, at toget det skal holde 15 cm før blokken er slut. Det vil så passe med, at den stopper i midten. Det gemmer vi så. Samtidig så går vi op og finder den pågældende togveje. Det er den togveje. Der kan vi så se, at den er sat til at stoppe ved kontakten, og ikke ved signalet. Det ændrer vi så. Sådan der. Der er godt nok ikke noget fysisk signal på de to sidespor. Det gør ikke noget. WinDigiBet er klog nok til at vide, at den skal stoppe de 15 cm før blokken er slut. Vi skal nu se på profiler. Hvad er det? Hvad kan de bruges til? Forestil dig, at vi har en kage. En almindelig kage uden pynt. Så kommer vi pynten ovenpå. Pynten, det er profilerne. Det er ekstra funktionalitet, vi lægger ovenpå det eksisterende. Det kan undværes, men så smager kagen ikke så godt. Forestil jer, at vi har en skinnestrækning fra A til B. Den er delt op i et par blokke. En startblok, så kommer vi lidt op i fart, kører vi hurtigt i blok 3, vi begynder at bremse ned i blok 4, og vi stopper i blok 5. Vi har altså en togvej, vi kan kalde den togvej 1, der går fra A til B. Den første blok kan vi køre 10 km i timen. Så sætter vi farten lidt op til 40 km i timen. I midten kan vi komme helt op på 80 km i timen. Så begynder vi at bremse ned til 10 km i timen, og i blok 5 er 0 km i timen. En helt almindelig togvej. Oven på den lægger vi nu en profil, der gælder for alle lokomotiver. Vi vil gerne have indvendig lys tændes, og motoren starter 5 sekunder inden toget sætter i gang. Og når vi når frem til punkt B, så skal motoren standses, og indvendig lys skal slukkes 5 sekunder efter vi har stoppet. Vi har dog et enkelt damplokomotiv, der er lidt anderledes end de andre. Derfor laver vi en profil specielt til det her lokomotiv. Her skal det gælde, at damp og motor det skal startes 10 sekunder inden vi starter. Det kan kun køre 60 km i timen, når ikke de 80, og damp og motor, det skal slukkes 10 sekunder efter, vi har standset. Vi har altså nu to profilsæt, et der gælder for alle lokomotiver, og et der gælder for det enkelte lokomotiv. Hvad skal man så gøre? Skal man have profiler for hver enkelt lokomotiv eller for alle to? Lad os se for hver enkelt lokomotiv. På prøvebanen har vi 4 lokomotiver, og vi har 10 togveje. 4 gange 10, det giver alt i alt 40 profiler. Det er, når vi laver det for hver enkelt tog. Hvis vi kun laver det for et profilsæt, der gælder for alle lokomotiverne, så har vi 10 togveje. Det giver altså alt i alt 10 profiler. Man kan så også forestille sig en sammenblanding, som vi viste før. Et enkelt tog er helt specielt. Det skal have sit eget profilsæt. Og alle de andre, det kan klare sig med sit eget med fælles profilsæt. Det giver altså alt i alt 10 plus 10, 20 profiler. Så det kommer an på situationen, når man skal bruge det ene eller det andet. En profil gælder altså altid for en bestemt togvej, og for enten et bestemt lokomotiv
eller for alle lokomotiver. Hvis et tog har sin egen profil, så bruges denne i stedet for at bruge de fælles profiler. Prøv at begrænse antallet af profiler, men for hurtigt lavet for mange, og det bliver meget nemt uoverskueligt. Som standard er profiler ikke slået til i Wendigipad. Det skal vi gøre først gøre. Vi vælger systemindstillinger, går ned under programindstillinger, og så sætter vi et lille hak her i brug af makro og profiler. Nu er profilsæt nummer 1 sat til. Vi skal nu i gang med at oprette profiler. Vi vælger profileditoren. Vi ser, at der ligger et standard profil. Den sletter vi senere. Vi vælger ny. Vi går over og vælger en togvej. Profilen skal jo altid gælde for en bestemt togvej. Vi giver profilen det samme navn som togvejen. Så er det nemmere at finde ud af, hvordan de hænger sammen. Så skal vi vælge et køretøj. Her vælger vi basisprofil. Det betyder, at det gælder for alle lokomotiver. Vi gemmer. Sådan. Og vi kan så gå op på den første dummy-profil. Den kan vi gå over og slette. Sådan. Vi går nu ind på underbilledet, da vi klikker på den knap heroppe til venstre for alle basishændelserne. Det er det, den ligesom er født med. Nu vil vi så tilføje en ny hændelse. Det var jo der, hvor vi skulle starte motoren. Den flytter vi op som den første. Og vi ser, at den skal gælde for kontakt nummer 8, det samme som den næste. Sådan. Så klikker vi på det her underbillede. Der kommer vi ind. Der kan vi så vælge, at vi skulle tænde lyset. Går vi ned til indvendig lys. Det ligger der. Den vælger vi til. I den øverste blok er det, man vælger til. Går vi ned og finder motoren. Den ligger der. Således. Så nu sørger den øverste hændelse for, at lys og motor bliver tændt. Den næste hændelse, det er der, hvor lokomotivet starter. Det skal jo vente 3 sekunder. Så vi sætter en forsinkelse på 3 sekunder. Så mangler vi den sidste hændelse, der hvor motoren skal slukkes. Vi sætter en ny hændelse på. Den er der. Den skal jo gælde for kontakt nummer 13, nemlig den samme som den forrige. Den skal jo så forsinkes 3 sekunder. Det er jo først efter 3 sekunder, vi ønsker at slukke lyd og motor. Eller et lys og motor. Vi går ind og vælger igen driftslyd, og vi vælger indvendig lys. Nu sætter vi det nederste blok, det er der, hvor vi tager funktionen fra. Sådan. Nu har vi tilføjet de 2 ekstra hændelser, der tænder og slukker lyset på denne profil. Vi gør så det samme, præcis det samme for de næste 10 profiler. Vi laver ikke specifikke profiler i det her eksempel, da det foregår på fuldstændig samme måde. Vi vil nu gerne teste vores profiler. Vi vælger en togvej, f.eks. den fra Hovedbanegården spor 3 og over til stationen spor 2. Vi starter den. Sådan, vi kan se, at lyset tænder i toget, og vi kan høre, at motoren starter. Den venter et par sekunder, som den skal. Så bliver der grønt, og hvor toget kører. Og det futter stille og roligt over mod stationen. Det er lige her i svinget, den skal stoppe med signalet. Det gør den også. Og vi kan se, der går et par sekunder. Lyset slukker, og motoren slukker. Alt i orden. Vi skal nu i gang med at lave en simpel automatik. Vi vælger automatikeditoren. Det skal være en simpel automatik. Vi har jo 10 togveje, og vi skal sende et tog afsted, når det er muligt. Når det ankommer, skal det vente mindst 10 sekunder. Vi starter med at lave en overskrift. Det er ikke nødvendigt, men det er let at overblikke. Så vi klikker ud i beskrivelsesfeltet og indtaster en overskrift. Eksempelvis afgang fra Hovedbanegården HBF. Så siger vi OK til den. Så har vi en overskrift. Vi går ned på næste linje. Der skal vi indsætte vores første togvej. Det gør vi ved at udpege det på planen. Gå ned på det første felt, højreklikker og vælger start. Over på slut og vælger slutpunkter. Og klikker på overfør til editoren. Så har vi den første togvej inde. Så gør vi det samme på den næste.
højreklikker, vælger start, hen på slutten, højreklikker, vælger slutpunkt og overfører. Det er samme melodi for alle 10 togveje, så vi sætter farten op. Vi udpeger de enkelte togveje, vi sætter nogle passende overskrifter ind. Det er ikke nødvendigt, men som sagt, jeg synes det er lidt af overblikket. Der bliver arbejdet på akkord her. Nu kommer vi så ned til pendultogvejene. Her skal der jo kunne køres frem og tilbage. Det gør vi ved at gå ind på det felt, der hedder vind, og så siger vi, at vi skal altid vinde. Når vi ankommer, så skal vi vinde toget. Nu skal det jo være således, at vi, når toget ankommer til en station, så skal det vente i mindst 10 sekunder. Vi går ned på antal sekunder, angiver det til 10 sekunder. Hvis ikke vi sætter hak her, det gælder ikke ved start, så venter den faktisk også 10 sekunder, når man inden den starter. Vi giver dem alle sammen 10 sekunder. I det rigtige system skal det selvfølgelig varieres, men i vores test her, der venter vi bare 10 sekunder på dem alle sammen. Hurtigt overstået. Nu er vores automatik faktisk færdig. Vi gemmer den. Vi giver den et navn. Vi kan jo for eksempel kalde den for rundtur. Man kan lave mange automatikker, men det er så vores første automatik, der hedder rundtur. Vi skal nu teste automatikken, så vi starter den. Inden den første gang, man starter automatikken, der skal man lige vælge, hvilke områder det gælder for. Og det her, det gælder for hele området. Samtidig så skal vi lige fortælle, at det her, det skal være med profiler. Man kan også køre det uden profiler. Sådan, det husker man til næste gang. Så er den klar. Så kan vi lige åbne logvinduet nede under, så vi kan se, hvad der foregår. Og så er det bare at klikke på signalet der. Sådan, så kører det løs. Her der får vi vinduet op, der ser, hvilke tog, der kører lige nu. Det er altså vores tyske V200, der kører, og den ene skinnebus, VT75. Vi kan se, at hele det kører. Der er muligvis lidt småjusteringer og hister her, men der afslører sig en lidt mere gennemgribende test. Jeg har med denne lille serie på 3 introvideoer til WinDigiPad vist jer, hvordan I kan downloade den gratis nye udgave af programmet, og hvordan I kan komme i gang med at bruge det. I beskrivelsen til videoen findes et dokument, der beskriver det, I har set på videoerne, så det kan I læse i ro og mag. Jeg håber, at nogen har fået mod på at kaste sig over PC-styringen af modelbanen. Jeg siger tak for den her gang.